Hej alle sammen. Velkommen tilbage. I dag skal vi snakke lidt om, hvordan man kan forbedre sin levestandard og sin økonomi i 2026. Fordi at hvis man skal have en chance for at kunne leve lidt bedre, end man gør, da man er 20, til man er 30, til man er 40, til man er 50, så skal man have fundet en vej ind, hvor det er, man kan gøre det. Og der er mange forskellige måder, man kan gøre det på. Og det var noget, som jeg ville ønske, at jeg vidste, da jeg var yngre, at hvis jeg gjorde nogle simple ændringer i mit liv, at jeg kunne formå at sætte mig bedre i en økonomisk situation. Og det er jo noget, man altid kan blive bedre til, og hvis man ikke snakker om det i hjemmet, så er det i hvert fald en god idé at få informationen andre steder fra, fordi det er ikke altid, at økonomi er noget, man snakker om i de danske husstande, og så var det heller ikke i min situation. Jeg husker tydeligt, dengang jeg var yngre og var omkring de 20 år. Jeg var lige flyttet hjemmefra, og jeg tænkte, fuck man, det her bedste situation ever. Jeg skal ikke høre på, hvem der snakker til mig. Jeg skal ikke høre på, at der er nogen, der siger, at jeg skal dit. Så på den måde var man jo sindssygt fri, og man havde ingen bekymringer. Og var på en måde stadigvæk et barn, hvis man kan sige det på den måde. Fordi at man føler, man er blevet voksen, men man er jo ikke voksen. Som 18-årig er man ikke voksen, og det er man heller ikke som 20-årig, og det er der stadigvæk ikke nogen, der er som 25-årig eller 30-årig. Jeg husker tydeligt, at det med at lægge et budget, det var ikke rigtig noget, jeg tænkte over, og det var ikke rigtig noget, jeg havde en holdning til. Altså, jeg vidste bare, at jeg skulle have penge til to ting. Husleje og mad. Det var det. Det var det. That was it. Det var det. Der var ikke mere, jeg skulle bekymre om. Jeg kunne bruge resten af pengene på tøj, bruge dem på stoffer, bruge dem på byen, bruge dem på nye sko, alt muligt lækkert. Og selvfølgelig så var der jo, jeg vidste jo godt, hvad en opsparing var, men det var ikke noget, jeg sådan rigtig forholdt mig til, fordi hvad skulle jeg bruge en opsparing til? Fuck A-kasse, fuck fagforening. Lige meget med opsparing, altså altså lige meget med, opsparing, og lige meget med tandlægeregninger, altså fik man en tand, der gik løs, så fik man bare revet ud, det var lige meget, så skulle man ikke tænke på det. Og så var det bare en lang periode, og det er nok også fordi, at man ikke har som ung rigtig forstået budskabet omkring penge, og selvom jeg kom på en familie, hvor man havde penge, og hvor forældrene havde job i banker og så videre, men kommunikation omkring penge var ikke den store. Det var noget, man skulle lære selv, og det var også det, mine forældre selv har lært, at penge, det kom ikke nemt til dem, så derfor blev de nødt til at arbejde hårdt. Men når man lever i en generation, hvor man ikke havde den samme opvækst som ens forældre, så kunne man gå på dagpenge og få 16.000 udbetalt i jeg ved ikke hvor mange måneder. Og så var det jo ikke rigtig nogen bekymring for, hvordan man så skulle få penge. Det fik man jo bare staten, så nemt var det. Og får man ikke penge igennem, fordi man har fagforening, så får man jo bare penge via kontanthjælp, fordi det gør resten af Danmarks befolkning jo, og så skal alle andre danskere betale for en. Så det er jo lækkert samfund, vi lever i. Det er først nu, hvor jeg er blevet ældre, at man har mulighed for at reflektere omkring det her, og hvad det kunne have gjort ved ens økonomi, og hvordan man selv kunne have sat sig bedre. Og en lille historie fra da jeg var 20-25 år, fandt jeg faktisk ud af, at jeg havde omkring 50.000 stående i aktier på daværende tidspunkt. Og havde jeg ladet dem stå til i dag, var de jo vokset i hvert fald til 150 eller 125.000 i den periode. Og så har jeg faktisk næsten tjent i hvert fald 70-80.000 på de her aktier. Men hvad vælger kaptajnen at gøre? Kaptajnen han vælger selvfølgelig at trække alle pengene ud, sætte dem ind på sin konto, hygge sig og drikke dem alle sammen op. Det var simpelthen det, der skete med de 50.000 kroner.
Og hvad er de gået til? Ingenting. Absolut ingenting. Og det var faktisk jeg vil ønske, at jeg kunne sige i momentet, at det var en lærerig episode. Men jeg lærte jo ikke til noget af det. Jeg stod bare tilbage med en tom konto og tænkte, hold kæft mand, så har jeg haft det sjovt. I stedet for at kunne tænke, at hvis jeg havde gemt de her penge, så har jeg haft næsten 70 eller 80.000 ekstra kroner til i dag, som jeg kunne gøre noget med, geninvestere dem, tage dem ud, købe en bil, du ved, have et eller andet, jeg kunne bruge de her penge på. Og jeg tænker faktisk tit over det den dag i dag, om at det var da en skam, at det ikke var det, jeg gjorde. Men man kan jo så også sige, at jeg har været nødt til at gøre den læring, fordi ellers så havde jeg ikke lavet den her video, og ellers havde jeg ikke haft den her viden omkring det. Så, men så kommer det også an på, hvad er det, man føler, der er værdi? Hvad er det, man føler, man får ud af de ting, som man så sparer op? Og det er svært af tid, en skala fra, hvordan man kan se 10 år frem. Fordi det er jo ikke noget, man kan se, og det er jo ikke sådan, at man tænker, om 10 år, der skal jeg ligesom have penge til at have mine børn i institution, og have råd til benzin, og have råd til at lægge et madbudget i en hel måned til min familie, og alle de her ting. Og der var også et hus, man gerne vil spare op til, og der var også en ny bil, man gerne vil spare op til. Og sådan nogle ting tænker man ikke, når man er i en teenagealderen. Det gjorde jeg i hvert fald ikke. Ikke med den tankegang og med den pengeforståelse, jeg havde. Selvfølgelig alle andre derude ved bedre, så det er klart, de havde det jo. Og jeg var så glad for, at de havde det, fordi de står i en meget bedre situation, end den jeg står i lige nu. Så det er jo genialt. Genialt. Man kan så også sige, at det som man går over, og som mange også ved, det er, at penge er et stort problem for mange mennesker, fordi at man ved ikke, hvordan man skal forholde sig til det, og man kan jo se over i USA, hvordan de bruger deres penge. Altså USA er jo den eneste stat i verden, der har en 37 trillioner i gæld, og der snakker vi altså dollars, så det skal man gange med 5 eller 6 gange det her beløb. Så det er jo fuldstændig vanvittigt. Men det er også fordi, de har petrodollaren, og det er jo den, der ligesom skaber al velfærd i verden, eller i hvert fald gør sådan, at der er økonomi i verden. Fordi det er petrodollaren, det er den, vi sætter op mod resten af verden af værdi af guldstandarder og alt muligt andre. Og så kan man sige, hvad er det, man selv kan gøre som person for at forberede sig bedst muligt til at gå ind i 2020 med en bedre chance for at kunne lægge sig noget økonomisk værdi. Og her vil jeg i hvert fald starte med at sige, at det vil være en god idé at snakke med sine venner, sin familie, sine søskende, hvem end du er tæt med, omkring økonomi. Hvad er det? Hvad er det at have en opsparing? Hvordan laver jeg en opsparing? Er det bedst at have den i banken? Er det bedst at have det på en anden platform? Hvor mange penge skal man lægge til side til opsparing? Fordi du behøver ikke have en million stående i opsparing. Du kan jo nok have 3 måneders forudsigelige regninger, som kan komme. Så det vil nok give 50.000 i opsparing, eller 20.000 måske kun. Og så har du til de næste 2-3 måneder, som du kan tage fra din opsparing. Og den skal selvfølgelig blive på det niveau, så du bliver ved med at lægge penge ind på den. Og derfra, så kan du faktisk have alle andre penge, du tjener, kan du lægge i en Nordnet aktiesparekonto, eller en anden børsmaler, hvor det er, du vil have dine penge, og måske investere i nogle aktier, investere i nogle ETF'er, investere i nogle obligationer. Jeg vil så gerne også mene for, at det kan hjælpe bedst muligt, at du også investerer i noget krypto. Måske nogle P2P-lån. Der er jo alle mulige forskellige børser, hvor det er, at du har mulighed for det. Så det er jo alle de her muligheder, man skal udforske og se, hvad er det, jeg bedst kan lide? Hvad er det, der giver mig mest værdi at have mine penge? Boligmarkedet er altid godt også.
I hvert fald som det er steget de sidste 15-20 år, der er det vanvittigt, at hvis man har købt en bolig, og man har råd til at købe en lejlighed, en bolig, et eller andet i de større byer, og så sælge den videre efter 5-10-30 år, så skulle der gerne være steget en del. Og det er jo nogle af de ting, som man skal se. Der er også noget som verdenssituation, der også spiller meget ind på, i hvilken en af de her aspekter, du vælger at lægge penge i. Så vælger du at lægge det hele i opsparing, og der kommer en krig, ligesom der er nu, så på et tidspunkt vil der ske inflation, og så vil du miste de penge, der står i banken. Laver du en aktiesparekonto eller en månedsopsparing, og du lægger alle dine penge i nogle af BlackRock eller andre Pepsi og sådan nogle enkelte aktier, så kan det godt være, at du ender med at miste det hele. Men har du nogle ETF'er, hvor det er bredt spredt ud, og du har en bred portefølje, så kan du selvfølgelig tjene penge på det i sidste ende. Der er ingenting, der er sikkert. Alt det er en chance, man tager, og det er en chance, man skal tage i livet, fordi man kommer ingen vegne ved ikke at tage nogle chancer. Så det er bare med at finde den rigtige metode til dig. Ekstra indkomst er også noget af det, som er det aller vigtigste, som man skal have. Og det kan jo være igennem aktier. Det kan være, at du vælger at sige til dig selv, at jeg vil faktisk gerne lære en ny skill. Og nogle af de skillset, som nogle af de her egenskaber og ting, som du kan ligesom lære dig selv, det er nogle af de vigtigste. Det kan være, at du vil gerne vil lære at lave hjemmesider. Det kan være, at du gerne vil lære at lave en YouTube-video. Det kan godt være, at du vil lære at have nogle kommunikationsskills, så du kan sælge bedre dit produkt. Alle de her ting er noget, som du skal tage stilling til selv og sige, hvor er det, jeg gerne vil sætte ind, så at jeg bedst mulige muligheder har for at etablere det, jeg gerne vil. Altså det er noget af det bedste, du overhovedet kan gøre for dig selv. Salg og kommunikationsskills vil jeg mene er nogle af de 2 stærkeste ting, som du kan vælge at gøre. Og det kræver noget, og jeg har selv siddet på et callcenter, hvor man skulle sælge, og det er hårdt. Det er rigtig, rigtig hårdt. Men det at kunne sælge noget, som mennesker ikke selv ved, de har behov for, det er virkelig noget, der kan hjælpe dig. Og det er ikke kun i selve situationen i at sælge. Det er også at snakke med andre mennesker. Det kan have indflydelse i, hvordan du præsenterer dig selv til andre mennesker, snakker med andre mennesker, specielt damer, hvis du gerne vil imponere. Så er det sådan nogle ting, som du er nødt til at have, hvor det er, at folk føler, at wow, han er spændende at høre på. Han kan finde ud af at dreje tingene på den rigtige måde, og han lyder til at have styr på det, som han snakker om. Selvom at i bund og grund er der ingen af os, der har styr på det, vi snakker om, fordi der er ingen af os, der ved rigtig noget som helst. Men vi kan lyde kloge, og det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Fordi vi alle sammen ved godt, at det er en leg, at vi er her i livet. Så det er jo det, der er så sjovt med det hele. Det er jo en leg, og det er jo ikke noget... Vi skal selvfølgelig tage det seriøst, for vi har noget ansvar, men det er også noget, vi skal huske, at vi er her for at nyde det. Så ja, det vil jeg i hvert fald give videre, at noget af det, som det allervigtigste er kommunikation og salgsskills, og selvfølgelig derefter finde en passion, finde en livsglæde, det du gør, se om du kan få noget ud af det. Det kan være at male, det kan være at synge, det kan være at spille musik. Alle de her ting skal du bare vende og dreje til den bedste situation inden for det, du gerne vil. Så det var det, jeg havde i dag. Og tak fordi I følger med. Super privilegeret, og vil gerne have, hvis I liker, smid i kommentarer, så kan vi snakke videre, hvad I gerne vil have med på næste video. Det var det. Peace.